Hej. Her er en video, hvor jeg vil fortælle en lille smule om, hvorfor vi bruger kemiske modeller til at beskrive den virkelighed, som vi kan se. Eller rettere, som vi ikke kan se. Fordi det, der er problemet ved at undervise i kemi, eller ved at forstå kemien, er, at man kan se, hvad der sker, når man blander nogle stoffer, men man kan jo ikke se kemien i det. Derfor bruger vi modeller, fordi modellerne virker. Vi kan bruge modellerne til at forklare, hvad det er, der sker, som man ikke kan se, men man kan alligevel godt se, det sker. Vi bruger kemimodellerne til at give en forenklet forklaring. Så hvis jeg giver jer nogle træbrækker eller nogle plastikmodeller af molekyler, så kan de vise, hvad det er, der sker rent kemisk ved en kemisk reaktion. Modellerne? Jamen, de er jo ikke rigtigt, fordi verden består ikke af plastikkugler eller af puslespilbrikker. Men de er rigtige, fordi de kan forklare, hvad der sker, og derfor er jeg nødt til at acceptere dem. Eksempel. Hvis jeg skal lave en kemisk model af et molekyle som vand, så består det af 2 brintatomer og et iltatom. Den her model ser ud som 3 små plastikkugler sat lidt skævt sammen. Det, at modellen ser sådan her ud, det fortæller noget om, hvordan vand agerer, og hvordan vand virker sammen med andre stoffer. Det fortæller, hvad vand består af, derfor kan det fortælle noget om, hvor tungt det er. Og så kan det fortælle, hvordan vand opfører sig, og det kan især fortælle, hvilke stoffer, der kan blandes med vand, hvilke der kan opløses med vand, og hvorfor. Et lille eksempel på, hvorfor vi bruger kemiske modeller. Hvorfor det er rigtigt, hvad vi fortæller jer, og hvorfor det alligevel ikke er rigtigt, men det kan bruges.